Yes, jeg prøver på at gå, fordi fik en dum start på min gåtur. Jeg cykler til Lidl og henter de der to cola, og så vil jeg gå hjem igen. Jeg må forsøge at gå i aften nu, så er der ikke så mange mennesker, der har været rundt hele tiden. Så der er også fugtigt, der er lummert og sådan noget. Så jeg prøver at gå lidt senere efter kl. 8 i aften.